Der er bare fire tidspunkter, at din hund den skal tisse eller brudt på. Og det er hver gang, indtil den har lært det, og indtil den selv har lært at sige, at den skal tisse. Der er den ikke endnu, så vil hun bare gøre det på gulvet. De fire tidspunkter, det er, når hun har spist. Det er den ene. Når hun har drukket vand. Det er den anden. Når hun har sovet. De fire tidspunkter, der skal en hund altid ud og tisse eller prutte. Og det er bare hver gang. Så derfor tager også gerne din hund, når den er lidt, altså når den ligger og har sovet, så lige inden den vågner. Så bare tag hende med, eller jeres hund med, og så kan I skynde jer ud med der, hvor I nu skal være sammen med hunden. Ikke?